Vi har om valg til Folketinget, og det er Julia, Jen og Camilla. Danmark det er et repræsentativt demokrati, hvilket vil sige, at vi vælger nogle politikere, der repræsenterer borgerne i Folketinget. Folketinget det er den højeste endelige lovgivende magt i Danmark, men vi har også to andre politiske niveauer, der er det regionale og det kommunale. I Folketinget der er der 179 pladser. 175 af dem vælges i Danmark, mens de resterende 4 vælges fra Færøerne og fra Grønland, altså 2 fra Færøerne og 2 fra Grønland. Alle danske statsborgere over 18 med fast bopæl i Danmark har mulighed for at stemme. Valgretsalderen har dog ikke altid været 18 år. Indtil 1953 var det kun borgere over 25, og så er det gradvist sænket sig indtil det 1978 var 18 år. Flere ungdomsorganisationer mener dog, at valgretsalderen skal sænkes til 16 år. Der er nogle krav for at blive folketingskandidat. Du skal for eksempel have en ren straffeattest, og så skal du være over 18 år og have fast bopæl i Danmark. Størstedelen af de opstillede kandidater, de stiller op for et politisk parti. Dog flere gange har der været nogle interne uoverensstemmelser, så en politiker simpelthen vælger at forlade sit parti midt i en valgperiode. Og så skifter det enten til et andet parti eller fortsætter som løsgænger. Der er ingen krav om, at man skal opstille fra et af de partier, der allerede findes i dansk politik. Du kan godt opstille til folketingsvalg som løsgænger eller for et nyt parti. Her er der dog nogle formelle krav, som skal overholdes. Det kræves for eksempel, at dit nye parti eller som løsgænger skal du have inden mindst 15 dage inden valget 220.000 underskrifter, svarende til 1,75 del af antallet af stemmer. Det er sjældent, at enkeltpersoner stiller op som løsgænger, men det sker dog. Og nu skal vi have gang i noget Jeopardy. Valg til Folketinget 100. Der vælges en gruppe repræsentanter til Folketinget, som skal træffe beslutninger for resten af Danmark. Hvad er et repræsentativt demokrati? Til 200. 175 danskere, 2 grønlændere og 2 færinger. Hvad er Folketingets medlemmers fordeling over landene? Til 300. Du skal have bopæl i Danmark og være over 18 år. Hvad er krav, man skal opfylde for at kunne stemme? Til 400. Man skal mindst 15 dage inden have 20.000 underskrifter. Hvad er kravene for en løsgænger eller et nyt parti, hvis de skal stille op til valg? Til 500. De skal være over 18 år, have bopæl i Danmark og have en ren straffeattest. Hvad er kravene, man stiller en folketingskandidat, hvis de vil stille op? Det var, hvad vi havde om Folketinget.